Velkommen til min video. Det her, det er mine Pokémon-kort, og jeg kan se, jeg har mange kort, og jeg kan se mit kort, der er lidt der, som der også er rimelig god. Og her er mine kort, og jeg har de fleste er dårlige, men jeg har også 2 dårlige. 3 gode her. Den er god, den er god, og den er god. Og så er vi kommet til dem her. Og dem har jeg faktisk 2 af, selvom de er rimelig gode. Og her er min EX. Prøv at se. Og så har den her, den er også meget god. Og så ser jeg, de her kort, der er 2 gode kort der og et godt kort der. Og så se dem. Og se dem. Og her er mine ildtyper. Jeg har 2 gode ildtyper. Og kan du se det? Og her er mine dragetyper. Og jeg har 4 dragetyper. Og her har jeg dem her, men jeg ved ikke lige, hvad de her hedder, men jeg har nogle af dem er dårlige. Men det her, det er lidt godt. Og her har jeg en TX. Se. Og her er så min plantemagi. Og kan du se, min dårligste plantemagi, det tror jeg mindst er den der. Og så er jeg kommet til dem her. Og her har jeg mit bedste EX'er. Og en EX'er til. Og her er mine V-typer. Og dem kan jeg rimelig godt lide. Og jeg har 6 af de her kort. Og jeg har faktisk også 2 af dem. Og her er dem her, det ved jeg heller ikke, hvad er, men... Og så har jeg mine potions og 2 lyn, der ikke kunne være der. Og så har jeg de her mørke nogle